kan vi sige, hvor god hun er til at tage sig af os alle sammen i familien. Hvor god hun er til at købe smart tøj til os alle sammen. Og sørge for, at vi har det godt. Jeg vil rose dig for, at du altid er frisk på at spørge, om man vil en tur i biffen, eller om man vil en tur til Lyngby Storcenter. Det er rigtig hyggeligt at gå og handle med dig og være i biografen med dig. Det er også rigtig hyggeligt at være på biografen med far, hvis han ikke sover. Det gør han ikke altid. Jeg vil også sige, at det er rigtig hyggeligt at være sammen med min far. Fordi jeg synes, vi har samme humor, og vi hygger os, når vi er sammen. Det er rigtigt. Vi kan godt lide at sidde og se sjov tv sammen. Ja. For eksempel... Ja, men de forener. Vi kan godt lide at se sammen. Så sidder vi og klipper sammen, så... Ja. Ah, det ser du ikke. Det er sådan lidt program med sådan nogle... Ja. Har du set det? De viste også det. Hvis jeg skal låne penge til frokost, når jeg skal i skole, så går jeg altid til min mor først. Hun siger, William, jeg får dig en 50'er. Det er mor, hvis jeg spurgte min far, så vil jeg sige, William, du kan også min tur. Det kommer også folk på. Du kan fortælle om, hvordan det er at være på ferie sammen med os, og hvad nogle gange kan ske af sjove ting. Fordi nu vil jeg fortælle om en gang, da vi var i USA. Vi havde været ude og whale-watching, og vi sad i bilen på vej hjem, og vi var trætte, og vi var faktisk egentlig også sultne, så vi gik ikke på en Burger King på motorvejen. Men hør nu her. Så kom vi ind på den Burger King, og vi sad og hyggede os, og alt var fint. Og alle i restauranten hyggede sig. Indtil at min mor, hun slap en ven. Det sagde jeg til hende. Det gør jeg altså ikke. Det er det. Det er ærligt. Hey, folkens! Det var ikke en lille ven. Alle i restauranten, de har så lavet det her. Det gør I altså. Det er sgu Det er så, man kommer frem i køen. Ej, ved du hvad, det kan vi ikke være bekendt. Eto! Hvad sagde han? Peter. Nå ja, det er jeg også oplevet. Spis færdig, og skynd dig ud derfra. Nej. Tror jeg, at... Nej, jeg skal sige noget. Det er ærligt. Typisk ham. Mor og far, jeg vil starte med at sige tak for al den støtte, som vi altså har fået. Nu kan jeg kun snakke for mig selv i min, men alle de gange, jeg er ude og se at spille fodbold, hvor far han har tjener navne på alle vores holdkammerater. Min mor hun kender dem alle sammen. Og alle de gange, hvor min mor hun er en meget ivrig fodboldfan, specielt når vi spiller. Man som angriber får kontraløber ned mod modstanders mål, og mor hun er den udgårdstilling, der råber allerhøjst. Og hvis man scorer, så er det rigtig godt, men hvis man brænder, så kommer der et stort nej ud på siden. Og man ved, det er ens mål. Nu er det ikke godt nok lang tid siden, at jeg har spillet fodbold, så nødvendigt glemt. Så vi snakker om den gang, hvor jeg gik på ord, hvor at, jeg ikke var så god til at komme hjem i weekenden. Jeg havde 4 gange, hvor jeg var derovre i nærmest måneder af gangen. Og det var ikke fordi, at jeg ikke savnede mine forældre, fordi det gjorde jeg. Men det var bare... Ja, jeg var glad for, når jeg så endelig kunne komme hjem til min mor og min far og få rent vasketøj og god mad igen. Og det var rart at komme hjem til at se, at de også var glade for at se mig. Og så vil jeg snakke lidt om, hvor
forelsket i jer nogle gange, mor og far, i hinanden selvfølgelig. Man kan sidde inde på værelset og lige skal ud til køkkenet og sådan noget, og så hvis der er en god sang i radioen, så kan mor og far, de kan stå og danse. Og far han kan prøve at kysse mor, og det er jo, altså når far kysser mor, det er jo de kys, man ser klokken 5 om natten, inde på den glade gris. Og der bliver lige sådan en tunge med ind. Da han selv i gymnasiet, han var også klassens perverse dreng. Så jeg bare sige til sidst, at jeg elsker jer begge to. I er måske de bedste forældre, men overhovedet kun så. Vi blev jo lidt pålagt at skulle holde de her. Jeg satte mig ned, og så måtte jeg begynde at tænke på, hvad er det første, jeg sådan kan huske af mine forældre? Og det er, at vi, da jeg var meget lille, legede Disney-film. Vi tog ned på Tanken, hvor Jakob eller Jens arbejdede. Og det var rigtig hyggeligt. Du var god, især mor, du var rigtig god til at tage os i biografen. Tage os i teateret. Eller Andreas og mig, jeg tror ikke, der var bygget i teateret endnu. Der er ikke lige Sebastian lige er blevet tvunget igen i hvert fald. Så har jeg været rigtig god til at tage os på ferie. Og de ferier, vi ligesom startede med, det var jo campingferier, for som far sagde, da vi var yngre, der var det jo noget med, at pengesættet det skulle hænge sammen. Så vi har både været i Frankrig og i England, og vi har faktisk været rigtig meget rundt. Det er jo penge, der er blevet mødt ud med USA. Så ikke du kunne overtale William til at tage på camping i hvert fald. Så blev vi lidt ældre. Og nu er det jo blevet nævnt lidt, at min mor har lidt temperament. Men i anden af, da jeg var lille, der blev der altså talt om ærefrygt, fordi når man kom herhjem, og jeg havde gjort noget galt, der var min mor altså ikke bange for at sige, at jeg havde gjort noget galt. Der var frygt for Anne Eberg i. Og så blev jeg igen ældre, og jeg skulle til at håndtere en teenager for første gang, hvor der både var alkohol og cigaretter, og det synes jeg faktisk, at vi begge to klarede meget godt. Jeg fik da mine reprimander en gang imellem, men jeg synes, jeg gjorde det på en god og fornuftig måde. Så skulle jeg til at tage stilling til overnattende kærester og piger, og det igen synes jeg klarede rigtig godt. Og jeg kan kun anbefale William og Andreas at tage piger med. Fordi det synes jeg både mor og far har klaret rigtig flot. Vi har hørt noget andet. Så vil jeg fortælle 2 historier om, hvor meget karakterstyrke I egentlig har. Da jeg gik i 9. klasse, der blev jeg beskyldt, og jeg blev nødt til at påpege uretfærdigt. Jeg var meget uskyldig for at have lavet min afføring i en cykelhjelm af 2 lærere nede på Rungsted skole. Og de hævde mig ud og fortalte mig, at jeg havde gjort det her. Jeg blev sgu meget ked af det. Og kom hjem til mine forældre. Og der tog min far fat. Det ville han fandme ikke finde sig i. Så han tog ned på Rungsted skole og fortalte dem, at sådan her, der kunne de simpelthen ikke opføre sig. Og det viser meget viljestyrke og meget karakter. Og det skal du have tak for, far. Og mor, du gjorde det samme, da jeg havde lidt problemer i gymnasiet. Der var en studievejleder, der hentydede, at jeg måske havde en trang til blade, skal vi sige det på den måde. Og det ved jeg ikke, hvorfor jeg nævnte det, da jeg kom hjem, men det vil du heller ikke finde dig i. Der har du også været op, og det er noget, jeg har fået at vide senere. Og det skal du også have stor tak for, det synes jeg viser rigtig meget karakterstyrke. Så Andreas og mig, vi kunne ikke beslutte os for, hvem der skulle
snakke om det her. Men snakkes det skatter. Og jeg fik den tvivlsomme med jer. Fordi jeg har også haft jeres problemer med os. Det er jo ikke altid, vi har været lige søde, og min far har været meget glad for sine biler. Den begivenhed har vi ikke helt vist på samme måde. Men det har I igen klaret rigtig flot. Og vi har selvfølgelig fået skilt ud for, hvad vi nu har gjort. Og hårdt, jeg tror også, vi har lært af vores fejl. Begge to. Men jeg synes, I håndterer det rigtig godt i forhold til, hvad man kunne have forventet. Jeg tog totalt en gang med min mors erfaringsbil. Jeg var også bange for at komme hjem, men det skulle jeg ikke have været. De var mere utrygge ved, hvordan jeg havde det, end hvordan bilen havde det. Så vil jeg også fortælle en feriehistorie. Men nu har vi jo hørt lidt om min mor, så den skal gå ud over min far. Vi var for 2 sommer siden i Boston. Og min far han er jo bådentusiast. Og vi var nede i Boston Havn, hvor de havde store militærbåde sat frem. Og der står et stort skilt. Do not enter military only. Min far han går rundt med sit kamera der. Og jeg ved ikke om det er fordi han er distræt, eller om han bare var interesseret i de her både. Men min far, det der skilt, det ser han på ingen måde. Så han går ind på militærgrund i USA, og begynder at stå og klikke billeder af de her sko. Et hvert fornuftigt menneske havde nok tænkt, det gør man nok ikke i USA. Og du blev da også pænt diskuteret væk, og det endte jo med, at de måtte tilkalde sådan en park ranger, der lige måtte komme ud og fortælle dig, hvordan tingene foregik derovre. Ja. Og jeg fulgte os ret skidt ud, ja. Do not enter again. Så har vi fået noget fælles interesse, fordi vi har jo egentlig hørt noget rebelsk ungdomsmusik med Eminem, og jeg tror, det bliver kaldt neo-rap herhjemme. Så vi hørte, det har ikke altid været lige glad for, men vi har fundet noget Bruce Springsteen, som vi har haft, og jeg har haft med til en koncert i år, og det synes jeg var en fed oplevelse, og det tror jeg gerne vil være med til igen. Og det behøver jo ikke at være Bruce Springsteen, det kan være mange andre ting. Til sidst, så har vi jo gået lagt mærke til der her de senere år. Der har været en lille midtvejskrise på vej. Min far han er meget glad for motorcykler lige pludselig. Og det startede med, at ham og Thomas, der sidder hernede, de købte en forvokset knaller og kører rundt på. 400 kubik, kom nu. Hvor var den sgu ikke? Men min far han gik med de her tanker om, at han skulle gerne have en rigtig stor, flot motorcykel. Min mor hun var ikke helt med på idéen. Og på et tidspunkt, der tog jeg så på ferie til Kreta. Og så tænker min far, nu er konen noget. Nu. Så, vi kom hjem ugen efter, der holder en stor, flot, ny motorcykel. Og så var skænderiet ligesom på vej. Men mor, det var ikke meget bedre selv. Fordi at vi havde den her fantastiske familiehund, som døde her sidste år. Og så gik vi jo lidt, om vi skulle have hund igen, og min far var sådan, nej, det skulle vi ikke. Nu havde vi haft hund, det havde vi prøvet. Og så en weekend, min far var ude, der tog min mor bilen. Kørte til Aalborg og hentede en Labrador. Ja. Det var så lige så siden, at min far er meget glad for den her hund. Det har altid været, hundene de må ikke være i sofaen, de må ikke være i sengen. Hvor tror I, Clinton han sover nu? Til sidst så vil jeg egentlig runde af, hvor jeg har tænkt, når jeg ser på jer, hvad kan jeg så tage med til, når jeg engang skal stifte familie og sådan nogle ting. Og Andreas han har bragt noget af det op. I har stadigvæk noget romantik, som man siger, I står og kysser passioneret en gang imellem. Det kan godt være, at deres børn ikke synes, det er lige så fint at sige på, det må jeg egentlig gøre. Men så har I også været gode til at være der for os. Man har altid kommet til jer med problemer, og vi har faktisk næsten altid kunne forløse dem. Og det skal I også have stor tak for. Og til sidst så vil jeg gerne have, at I alle sammen lige rejser jer op.